Gibi. Vi blander os lige lidt med dem. Jeg kører bagerst og filmer, så der er lidt af blandet. Jo, men kører ved siden af en af dem, så vi er lidt blandet. Janne og Julie kører nok forover. Jo, jeg ligger bagerst. Så jeg ligger nok i midten. Jeg ved ikke, hvordan det går op. Det er Dagbjerg siger.